Velkommen til Aalborg Hundehotel på Kærvedgård et par kilometer syd for Aalborg, tæt ved Frejlev. Det er let at finde os. Vi ligger lige ved indkørslen til byen i smukke omgivelser. Vi er en familie med stor interesse for hunde, og vi har arbejdet med dyr i mange år. Vibeke er uddannet dyrepasser i Aalborg Zoo og har været der i mere end 25 år. Efter at vi åbnede hundepensionen i april 2015, har hun været på nedsat tid, men hun er ikke ene om hundene. Hele familien deltager. Gert har været selvstændig tømrer siden 2001 og har kendt Atosworld som hobby med opdræt, udstillinger og træning. Ja, det var godt. Jakob, han går i skole. Når han ikke er der eller spiller ishockey, hjælper han i pensionen. Det gør Jan også. Han er murer og har været ungarbejder i Aalborg Zoo, et job som Julie har nu. Hun er også meget interesseret i ridesport og har sine heste opstaldet på Kærvedgård. Vibekes forældre hjælper også til, når der er brug for det. Pensionen er nyindrettet i en af gårdens længer og opfylder alle lovens nyeste krav. Din hund har altid adgang til en løbegård. Men den bliver også luftet 4-5 gange i løbet af dagen i en stor luftefold. Derudover kommer den på en god lang gåtur. Der er 4,5 hektar jord til gården. Den er indhegnet med 2 meter høje hegn, som lovgivningen foreskriver. Der er anlagt 1 kilometer natursti hele vejen rundt om gården i kuperet terræn, hvor hunden kan løbe frit. Vi tager naturligvis hensyn til den enkelte hund. Hvis den ikke kan klare hele turen rundt om gården, sætter vi tempoet og turens længde efter det. Vi sætter os også på en af bænkene på stien undervejs, så hundene har god tid. Også til at lege med de andre hunde, når det er aftalt. Hvis du ønsker det, kan du bestille ekstra tid til din hund på naturstien. Vi kan også på turen træne, at hunden gør sig ren, hvis den har svært ved det på de daglige ture derhjemme. Kom. Ja, det var godt. Kom, nu er vi. Hundene bliver godt stimuleret, når de får meget motion. De elsker at være på tur, og de falder til ro, når de har været ude at løbe. Det er med til at gøre opholdet i pensionen til en god oplevelse for dem. Turene på naturstien er nok den del af arbejdet i pensionen, vi holder allermest af. For at sikre hundene det bedst mulige ophold, er der kun åben for aflevering og afhentning en gang om dagen, det sidst på eftermiddagen, for ikke at skabe for meget uro. Vi glæder os til at tage imod din hund og give den et godt ophold på Aalborg Hundehotel. Vores mål er, at I har glade hunde med hjem efter et ophold hos os.